God aften. Jeg er jeres fjernsynsværtinde Tove Hartlokker. Hjertelig velkommen til Hey, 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 hvor det svinger. Et fjernsynsprogram, som er fra den yngste generation. Men alle jer derude over 35 er også hjertelig velkommen til at kigge efter. Her taler vi de unges jargon. Og vi går ikke i vejen for at nævne udtryk som har de mos på skumfidusen? Eller vi har den bedste so long crocodile. I sidste uge havde vi besøg af Laus, en ung knys, som gik til beat, kor, men derudover havde han også tid til at bringe mælk ud både morgen og eftermiddag. I aften kommer der tosserier, det må jeg sige. Vi kommer til at møde hottentot-udgaven af det perfekte band, The Four Jacks, hvis I kender dem. Ja. De kalder sig for Asian Sensation. Hjertelig velkommen. Hvor ser I dog skønne ud af ens. Tak. Ja. Kabil Kabul Kabal, kan I komme herover og hvad I nu hedder alle sammen? Ja. I skal lige komme over til mig. Jeg bider ikke nære med. Kom. Yes. I kalder jer for Asian Sensation. Vil det ikke være mere passende at kalde jer for Afrika Sensation? Jo, tak. Men hvorfor Afrika Sensation? Jamen lille barn dog, det er jo på grund af jeres mørke nærehud, ikke sandt? Altså, vi kommer jo godt nok fra Ceylon, men vi bor dog til daglig i Jylland, og nu når du siger Ceylon, så må jeg sige, at Afrika er trods alt længere væk et eller andet sted, ikke sandt? Lille sorte geografilærer. Altså, geografilærer er vi ikke. Vi går stadig i skole, alle tre. Nej, jamen nu står verden da ikke længere, når I går i skole. Jamen, hvad skal så hjælpe jeres familie med at høste te? Jamen, vi bor jo i Danmark. Nej, hvor skønt. Jamen, hvem klæder jeg på? Altså, hvad tænker I på, før vi optræder? Nej. Om morgenen, det må være frygtelig koldt for jer nigerbørn. Nå, nej. Jamen, det vi er vant til. Husk på, vi er jo vokset op her. Vi har altid boet her. Ja. Jamen, sikke en fantasi. Hvordan kender I egentlig forskel på hinanden? Ja, jeg tænker, det må jo være rigtig nok svært, når I klæder jer ens, ikke? Ja, men det er jo noget, vi gør, fordi vi rigtig mægtig gerne vil imponere pigerne. Ja, men det gør I jo ikke, vel? Nej. Nej, I vil gerne fremføre en sang. Et ungt stykke musik. Og ja. Det hedder, så vidt jeg ved, Åre Remé, jeg vil hjem til dig. Værsgo. Søndag midt i morgen drog vi alle ud. Med lyne vest og krøllet hår og hotellet af hud. Vi måtte afsted til Danmarks Radiosland for at vise dem i alt det fine vi kan. Åh, Remé, jeg vil hjem til dig. Åh, Remé, jeg vil hjem til dig. Jeg savner mig. Sejler, når have dyne vist på, med stemmer, der svigter, og rytmen er sløj. Åh, Remé, jeg vil hjem til dig. Åh, Remé, jeg vil hjem til dig. Jeg savner dig her ved min side. Åh, Remé, jeg vil hjem. Nå, det var alt, vi nåede for i dag. I næste uge får vi besøg af en lille persisk dreng, eller det omkring. Han hedder Basseng, og han kan både hoppe og danse, men heldigvis også synge, og heldigvis ikke samtidig, hvis man skal gå ud og høre på det og se på det på samme tid. På genkig, eller som vi siger, so long, crocodile.